i Rockwool, og ja, har brug for noget inspiration til, hvordan vi, vi får for det implementeret, hvordan vi skal arbejde med innovation, specielt digital innovation. Jeg synes, det er rigtig spændende at møde op og, og møde folk fra andre organisationer, der arbejder med problemstillinger og temaer, der minder om det, jeg arbejder med. Og noget er i udgangspunktet noget, der minder rigtig meget om, hvor det er rigtig let at, at se paralleller og, og ting, der ligner det, jeg laver. Og noget, som måske kan virke lidt anderledes, så når man ligesom dykker lidt ned i det og hører, hvad der er på spil, så er det de samme spørgsmål, man, man tit sidder og, og slås med i det daglige, på tværs af noget, der måske også ser lidt forskelligt ud på overfladen.